Velkommen til en video på Anakins kanal. I dag der skal vi op i et røg, når man hopper på. Nu er der blevet en hoppeborg. Vi skal bare over i gang med at rutsche og alt muligt. Det er sindssygt. Vi skal kravle. Kom. Altså kravle op. Ej, vi kravler op der, hvor man rutscher. Det tror jeg er sjovest. Og så hopper vi op. Og det var også bare lige lidt hårdt. Og så kan man rutsche ned først, og det er jeg. Der er også en trampolin, nu er min far havde fødselsdag. Sjovt. Lad os nu prøve den anden, den er jo også fed. Altså en anden rutsjebane. Ikke en hoppeborg. Rutsjebanen. Så er vi oppe. Sjovt. Jeg skal kravle op igen og prøve at rutsche ned ad trapperne. Det er man faktisk går op af. Fordi vi laver lidt snyderi. Jeg skal prøve at rutsche ned ad dem og se om man kan. Det er kommet til at gå ondt. Au. Så er vi ned. Det må jeg nok sige var noget af en tur. Og der er jo alle mulige, vi kan gå ind og kigge til. Men bare... Ja, det behøver jeg virkelig. Hvorfor ligger der et guldtal? Over 4. Når det var min far fødselsdag, han blev 40 år. Og hernede var bare et lag til. Så ser vi til hoppemål. Så siger vi farvel. Vi ses til en anden video, håber jeg.